Ja, så er det den 11.6. Ja, 2023. Jeg har fået sådan et gavekort til tur til Amager sammen med ungerne. Så det glæder jeg mig til. Det er nu her kl. 10. Jamen, så er vi jo mødtes herinde ved Rosen. Rosenhøj hedder det. Jeg kører på cykel. Ja, nummer 34. Du kan lige tage den derovre. Nummer 34, stuen til højre. Ja. Og ved siden af, der boede Carlo Og Anne. og deres tre børn. Bedste vejen hos dem til aftensmad. Pandekær. Godt få pandekær. Ja, det er rigtigt. Kermeskoldskål på én gang. Jeg lærte at spise kniv og gaffel. What's not to like? Det er så to desserter. Jeg lærte at spise med kniv og gaffel med pandekær. Vi skal lige over se lejligheden, ikke? Eller hvad hedder det, opgangen. Ja. Så er der en af os, der ramte, så der kom bare sådan et hul, men kun sådan et hul. Den fjernede sig jo ikke, men dem der vi havde fjernet med stenen, så var der bare sådan et hul igen, og så blev de samlet igen, og så... Det var meget sjovt. Hvad er gaden her? Sjællandsgade hedder den. Køblerkirken ser ud til at være en nye dato. Ja, det er der. Ja, det har de. Og så boede vi derhenne. Det er Pikums egen, eller... Ja, det var jo hele deres ejendom, ikke? Det er både John Ville. Det var Susans første sted, hun boede. Det var her faktisk. Sjællandsgade nummer 2. Nej, hun blev ikke født her, men hun kom lige fra Pølskenien og sagde det. Hold da op, det var meget stort, det jobbe. Nå, skål i gamle. Ja, skål. Kan du ikke på fødselsdag? Ja, og tak for den her. Og tak for dig. Ja, i måde. Tak for fedt, du stadig er sådan nogle af de andre gamle. Sådan er det. God til at finde nogle. Ja. Jo, og så betale for bussen. Ja. Så far, hvad har du gået og lavet, da I boede herinde? Men jeg gik på arbejde. Gik du bare på arbejde? Det giver meget god mening, når huset er helt over bagved. Og jeg kan godt huske deres græsplæne, far. Den var meget grønnere end vores. Ja. Kan du huske det? Han passede bare. Han gjorde det også. Han passede meget, ikke? Så jeg har altid sagt, når vi flyttede, jamen naboens græs var grønnere. Ja. Og det var et fedt hus, det der. Jeg var Jamen, det var det. Jeg var også glad for det der med bordtidensbord i kælderen, ikke? Ja, så var det tid til at komme på toilettet her, nede i Dragør Havn. Som også har ændret udseende, efter jeg har været i hvert fald. Der er virkelig kommet mange. Der kommer mange sjove mennesker her. Ja, der er virkelig kommet mange forskellige herude. Nej, rigtig fisk? Ja, altså. Har du fanget noget? Jeg fangede en ulv. Ja. Hvor stor er det? Men den er farlig, den er giftig. Ja, det er den. Ja, det lugter også over her. Skål med jer. Ja, nu er vi kommet til Dragør Strandhotel her. Ja, jeg har stadigvæk. Ja, du er med. Og det var herinde, jeg gik på diskotek, og her er der mange ting, du ikke vil vide. Nå ja, det hed Fregatten, diskotek Fregatten. Det var min sponsor, der spillede fodbold herude i Dragør. Ja, okay. Der er ikke kommet ret meget. Jeg kom ind, så må jeg jo heller lige også sige, at jeg også er med her på turen. Ja. Hej. Koncentrer dig nu om maden, Marianne. Vi skal lige se maden her gang. Nej, det er lige meget. Pyt med mad, det spiser man hver dag. Det er da ikke lige meget. Det ser overhovedet ikke gode ud, de der fiskfiléer. Nej, vel? Vil du passe her lidt? Det var meget godt. Det ved jeg. Grønne der mere, end jeg kan spise. Det ser flot ud. Ja. Ja, så fik vi lige en kartoffelmad her. Det er jo faktisk 2 mader. Kan du nå at tage et billede, mens du går med den der? Det kan jeg. Så bare lige... også godt taget derfra fra den gamle 80-års fødselsdag. Ja, det skal jeg nok gøre. Det er sammen med spil. Jeg skal bare tage kameraet ned her. Skal du have den nu? Nej, først til sidst. Ja, så var der ost derovre. Tak, med lige lidt numse. Og Mane har også fået sådan en hjem. Cognac Zero der. Gamle putter. Det er Danmarks svartegn. Ja, nu har vi hørt det, tak. Jamen, har vi hørt det?
køb og salg af dyre aktier. Det er ikke nok for mig. Jeg vil vinde i lotto. Lad det ske. Startede med jeg Vand, siden blev det meget dyrt. Lad mig vinde i lotto. lad det ske. Børn som skulle have Lomme penge, det var ikke godt for mig. Nej, lotto. Lad det ske. Jeg har haft 3 huse, og et var mere end nok for mig. Lad mig vinde i lotto, lad det ske. Kæft, hvor er det god, mand. Nu er vi flyttet ud på landet, kravene må nok for mig. Lad mig vinde i lotto, lad det ske. Lad det ske, lad det ske, lad det ske, åh lad det ske. Jeg skal vinde i lotto, lad det ske. Rolls og BMW'er. Det er lige noget Noget for mig, jeg kan lide komforten, lad det ske. Mens mine hænder, de kollapser, må jeg køre en gammel japser. Lad mig vinde i lotto, lad det ske. Gamle brutter, det er Donners varetegn. Bør han vinde i lotto, det er sket. Jom blev gift med Anne Møller, de har fundet kærlighed. Ikke brug for lotto, det er sket. Det er Annes fødselsdag, Så lad os alle hylde dem. De har vundet i lotto, ja de har. Nu rejser vi os og skåler, mens vi alle hylder dem. De har vundet I lotto, ja de har. Ja, de har. Ja de har, ja de har, jo ja de har. De har vundet i lotto, lad det ske. Alle sammen har haft lidt forskellige partnere gennem Ja. livet. Ja. Og jeg tror, det er ret klart, at vores tidligere partner, de var bedre til at rime end os. Det tænker jeg, det er. Det er derfor, vi genbruger. Men det sidste med kuglepen, som Ja, måske ja. kunne have været bedre, Ja. det er os. Ja, det er fint. Ja. Jamen, jeg takker mange gange. Det var meget fornemt, ikke? Skal vi lige ind og have en kop kaffe her? Ja. Så er vi Amager Strandpark her. Jeg er ret Ja. vild med det, de har lavet herude. Altså, jeg Ja. synes, det er... Jeg synes også, det er fedt. Du kan ikke huske det som barn, men Michael, hvordan han var. Jo, så jeg tror, jeg husker, jeg var Ja, men meget. kan du ikke også huske, at det var jo sådan en industri derinde, og det var sådan tang, og Ja, det var det, vi løb. Det der, det var... Ja, hvem var det her? Var det Vejle? Hvem var det, der fik lavet det her i sin tid? Han kunne ikke. Han var... Ja, det kan godt være, det var ham, ja. genialt.